Hej YouTube, velkommen til min video, og skriv, hvad I synes og alt det der, og bare se med, og så skriv, hvis jeg gør noget forkert eller et eller andet, så skriv det endelig, og nyd videoen.
jeg stopper videoen, og vi ses igen. Og husk at subscribe, og husk at trykke på klokken, og husk at trykke abonnent, og husk at skrive i chatten. Vi ses til næste video. Hej hej. Jeg ser for lige.